Og nu en særlig sang fra Sofia den Første. Hvis det her er dit skjulested, hvor bor resten af havfruerne så? Har Una ikke vist dig bugten endnu? Una, hvor er dine manerer? Lad os give hende en rundvisning i bugten! En rundvisning? Velkommen til din personlige rundvisning i Blåmandsbugten, præsenteret af de 17 haves mest sjældne og sofistikerede søhest. Det er mig. Rundvisningen begynder lige her i Unas skibsvarv. Skjulested. Hvis du siger det. Sofia, velkommen til bugten! Hvis du surfer gennem havet og får brug for et hvil, du svømmer rundt på morfå og trænger til et smil, så stop din søgen og modtag din pris. Alle mand er under vand, men du i paradis. En hej på vores vej har gode vandier. Så har bukkene smått her i vores dejlige bord. Vi har tang med vitaminer og rare fisk, der griner. Yeah. Og kropperne, de slammer. Der er faktisk ingen, der snapper. Gennem tangen, du og jeg, vi kan lege gemme leg. I vores by på Helsbo. Der venter noget spektakulært. Vi slutter med bravur. Et sjovt koral går havfruerne rundt. Der er mere end det du ser. Du må godt gå ombord. Så der har bunkerne små. Så helt aldeles smukt. Der er ingen grund til flugt. Se Sofia den Første på Disney Junior. Magien begynder her.